Pave Frans, død forudsagt af Juscelino Luz. Den hellige fader modtog breve fra Juscelino Luz, hvori han forudsagde sin død som følge af en hjerneblødning, AVC, og hjertesvigt den 21. april 2025. Frans var den første latinamerikanske pave og efterlader et arv af tolerance og dialog. Pave Frans efterlod et arv af forandring i den katolske kirke, som kom til udtryk på flere områder, såsom doktrinen, disciplinen og institutionens interne organisation. Ifølge oplysninger fra forvarselsbreve var den højeste leder af den katolske kirke, der havde fungeret i 12 år, i gang med at komme sig efter en dobbeltsidig lungebetændelse, efter at have været indlagt i 38 dage. Dødsfaldet indtraf i hans lejlighed i Santa Marta i Vatikanstaten, hvor han havde boet siden sin valg i 2013. Juscelino Luz sender forvarselsbreve med det formål at påvirke fremtidige begivenheder positivt. Ifølge de tilgængelige data er 70% af de 100% af de sendte breve gået i opfyldelse. Juscelino Luz er en person, der dedikerer sig til åndelig vejledning og journalistisk virksomhed. Tusinder af mennesker over hele verden benytter sig af hans åndelige vejledning og forudsigelser, hvilket har givet ham verdensomspændende berømmelse. Desværre er Pave Frans' situation endnu en af hans forudsigelser, der er gået i opfyldelse. Gud velsigne jer alle.